Jeg tror lige ham der Panaen, han har bugget sig ind i huset. Han stod i døren, og så lige pludselig var han inde, og så gik han ud igen. Men han stod lige stille et par sekunder, så jeg tror han har sat home eller sådan noget. En af outpost-dørene. Er det ikke lige meget? Det er den, de står ved nu. Det er den side, ja. Nej, vent. Det var fordi, jeg stod og filmede. Jeg venter på, at de gør det igen, men lige meget. Ja, totalt. Hvorfor kommer Peter Sand ikke og hjælper os? Jeg filmede det der. Fuck, hvor er det